Hej og velkommen til Røgvenderrapporten. I dag der bliver det bare en lille hyggelig walk and talk video. Det er nemlig sådan, at Røgvenderrapporten de går på sommerferie. Og det gør vi kun sådan halvt. Vi gør det ind til cirka midten af august, hvor der så vil komme en masse nye videoer ud til jer. Og bare roligt, vi har en masse skøre idéer i tankerne, som vi skal have filmet til jer. Men når jeg siger, at vi går sådan lidt halvt på sommerferie, så er det fordi, der kommer stadig en video ud hver lørdag. Men hver anden af de videoer kommer til at være en YouTube short. Og det vil altså sige, at det bliver en meget kortere video, der har lidt samme format som TikTok. Vi kommer over til at se jer igen efter den her sommerferie. Og også til et rigtigt arrangement, for vi kommer nemlig på seniorfestival. Og vi håber, vi ser rigtig mange af jer derude. Så like lige videoen, hvis I kommer på seniorfestival. Derudover, hvis I har nogle videoidéer, så smid lige en kommentar med, hvad I godt kunne tænke jer at se på kanalen i den næste sæson. Og ellers, så må I bare have det mega godt, indtil vi ses igen. Og nej, jeg glemte lige at sige, at I skal lige trykke der, hvis I godt kunne tænke jer at se en sommervideoer. Fordi der kan I se alle de videoer, der har været fra landslejren. Klik der.